Ja, vi venter på, at vi skal spawne i den rækkefølge, vi skulle jo. Hvem er det, spawn nummer 2? I det her tilfælde, for der var det Kjeld, altså i det her tilfælde, der må være Isaac, så er det Riddle, og så skulle vi spawne på Riddle. Ja. Så har jeg allerede glemt det, eller hvad? Spawn på Isaac. Skal jeg nu at spawn? Så spawner vi. Vi er i gang. Allerede en over på spottet over på B. Der er mange derovre allerede. Ja, der er 2. Og Nate derovre, Nate derovre. En er nede. Der er en til. Han er ikke nede, men han er såret 50% hernede. En til. De spawner på hinanden derovre. Han fik lige mig der. Han fik også dig. Jeg nåede ikke engang at komme op. Prøv at køre af. Men det... Vil kan du flanke af? Der er 3 på B. Spawn real tag. Ja. En nede B. Kommer en af nu. Der er en af. Han blev blå container. Han er så hårdt såret. Han har 7 på. Det er virkelig hårdt. Han så Jeg fik ham. Jeg fik ham. Ja, han er såret hårdt. Der har du fået en også. Der er en, der de retter. Ja, 2 mand. Der er 2. Ja, bare en mand kører. Skal vi få B eller hvad? Nej, jeg er nede igen. Glem B. Jeg ved ikke, hvor han er. Det kan. Han er nede. Kommer en til herover imod B. Han er nede. Står en op på hjørnet oppe af jer. Han går igennem af. Bare det en fra A mod B. Kom ind i midten nu. Ind i midten med den væltede anhænger. Man kommer Riddle. Jeg er nede. Riddle! Var mikrofonen ikke sat til? Hvad? Var mikrofonen ikke sat Jeg er til? nede, der kommer 2 fra A. Jeg er 2 mand på B nede. Spawner på dig igen. Der Der er er en en over til. kassen derovre. Er der en til at En nette der ham? træk i C. Der er en der spawner på ham. Ej, De er nede begge to. what? Jeg er nede. Og en P6. Jeg fik ham. Der er en på flat. 2 på flat. En nede. Han er bag Og bag den indhængeren. væltede lastbil. Han er nede. Han er nede, ham der er nede. Kommer en mere. Jeg er nede til. Kom. Og de rusher, de rusher. Der kommer 2. Fik den ind. Der er en mere, ham bag kassen. Der er en nede på bladet. Hold øje med dem, fordi de spawner på hinanden konstant. Der står ikke nogen med den væltede bil. Kommer ind Nej, herovre. Der er ikke noget 2 ind der. på C. Og bagfra. De er bag C. De er bag C. Ja, Fik 2 C. en i hvert fald udenfor. Kommer en lidt langs gangen. Riddle træk af, så kan. Han ligger over bag bilen. Okay. Ja, Nej, jeg er nede. Nej, jeg er ikke nede. han er nede. Der er en inde i butikken op ved C og på siden. Ja, 2. Okay. Ja, der er en, der står over ved hjørnet af biler derovre, hvis der granater, som bare... Spawner sack. Over bag den blå container. Nate dem. Der har flere. Der er en mere, der er spawnet. Han er nede. Jo. Jeg er nede. Jeg er nede på C. Jeg er over bag container. En nede. 2 nede. Øj. Nej, der er Jeg fik flere. en. De kommer fra... Og du fik ham, det er jo. Går I B eller hvad? Skal vi hen mod B? Ja. Kan Så vi bare lad os blive her, og så holde med A, Riddle. Okay. Hold øje for den anden side. herude. Kommer ind fra C af. En. Jeg er nede. Der er 2 inden fra C. Ja, se. De går af. 2 mand. Hvorfra? Midten. Okay. Ja, her. Blå Der er container. en på. Blå container. En nede. 2 nede. En nede. Der er en mere. En mere. Spottet. Han er nede. Der er stadigvæk en.
Ja, der er en. Han er ramt. Så er der Han er en Ind og cap, Riddle. Ind og cap. Tag medic, tag medic. Jeg skal lige have den våben. Jeg har ikke mere ammunition. Jeg bliver nødt til at tage noget, jeg kan bruge. kommer ind fra AFC nu. Spotted. De kommer om En på ned. vandsiden. Ja, jeg spotter 2. Kommer en blå container. Kommer Nate ind fra blå container. Han står om bag den blå container. Ja, Han er hårdt ramt. en Han er nede. væk. Han ligger ned, han ligger ned. Han er nede. Ja, der, de er begge to nede. Godt det der. Der er folk inde på VA nu. Ja. Skal vi rykke C, eller hvad? Ja, hvis ikke... Ej, Nej, der- bare hvis jeg har B, så... Og de spawner på hinanden. De er 2 derinde. Ja. Ej. Der er 2 Han på er A nu. Riddle. Ja, ryk. I hvert fald en De er nede. 3 dernede nu. Ryk ind på C. Ryk ind på C, for Ej. fanden. Yes. Ikke alle sammen fra B af. Ej, jeg blev... De er i hvert fald en 3 stykker på Jeg A. bliver bag, så. Jeg har A alene. Nej, der er ikke. Nej, bare glem af. En ovenover Ja, C, en ovenover C. Ah, De er i hvert fald hårdt ramt dernede nu. Vi skal ind og spawne ind på mig. Der er en 2-3 mand på Vi A. er kappet, skal jeg kappet C igen, så. Jeg er tæt på A. Så det er ikke... Jeg Prøv spawner... af, hvis de er trukket derfra. Prøv at se, om du trækker. De skyder ned fra A af. Jeg spawner på Riddle og prøver at se, om vi kan tage ham. Kan vi ikke løbe om bag for at skyde dem først? Kapper af. 2 nede. De er inde i butikken Bare bag. hold af B. Jeg skal på B. Der var ikke nogen domme, eller hvad, Riddle? Nej. Høj, kommer en der. De racer her. Jo, der er fandme en Han er domme. nede. Ja, han er Han er nede. væk. Ja, der er en om bag ved... Fuck, nu tror jeg, mand. Er der en, der kan spawne med mig? Ja, jeg er nede ved dig nu. Ah, de er Oj. bagfra. Jeg traded med en. Ind bag bilen. Han blev reset. Der er 2 inde på A-flat. To mand nede bagved. Bagved. Får vi af igen, eller? Jeg spawner Riddle. Jeg vil Nej, se jeg er nu. på C, jeg er på C. Bare glem Ja. af, så. Cap C, cap C. Der er en i biludstillingen, hvis der ikke har fået ham. Han skulle være nede. Så er der en, der spawner ind på ham. Ja. Altså, jeg kan høre en. Ja, jeg kan godt høre nogen her. Ej. Der er en over os. Ja. En nede over. Han er spottet. Han er bag Der C. er 2. Må man godt bruge V40? Der er flere bag C. Nej. Nej, Jeg vil lige spytte med en. Var det ikke også noget med at skære H? Den var du forbudt. Nej. De er 2 mand nede ved C. Ikke endnu. ikke nogen af. Hold hovedet i kampen, i stedet for. Ja, sorry. Biludstillingen, der er... Og han gemte sig der bag træet. Får du af, ja? Ja, jeg prøver at løbe af. Ja, så glem C. Jeg spawner Iron. Jeg går den anden vej ind, Iron. Nej, de står over i butikken. Ah, for helvede, så kommer der en bagfra også nu. Helvede. Får en Riddle, så har han A6. Hvor er det 3? Ned. En ned. De er nede. En af cap, Jeg går en af cap. tilbage til B. Jeg går og samler andre våben op.
De spawner bag C igen. Der var en, der spawnede. Ovenover C. Den anden side. For fanden. Fuck. Oh my god, men hvordan fanden... Hvem kan overhovedet ramme sig et våben her? En scene. Jeg er nede. Spawner Iron. Står en eller anden over. Han er nede. Kom på mig, Zach. Yep. Kan I få se overhovedet, eller hvad sker der? Ja, Han er nede. Her, Zach. får se. Yep. Prøv at se. Ja. Over statuen. God mand. Kom ud midt på nu. Bag den blå lastbil. Ja. 2 mand på blå lastbil. Øj. Jeg er nede. Ah, jeg er nede til ham. Han har sovet, han har 20 tilbage. En nede. Der er 2 mere, E6. Jeg ser dem. En nede. Han er nede. 2 nede. Pludselig. Der er stadigvæk en på flaget. De ræser. Han er lige om bagved. De er nede. Ja. Der er stadigvæk en. Nej, der er i hvert fald Han er fire nede. heromme. Nej, kommer der ned fra inden. En ude midt på bag den blå lastbil. Ja. Der var en kasting granat. Kommer 2 fra A Han- butik. Øj, ja. Ja. De er på vej ind Der på C. kommer De er en- på vej ind på en C. på C. 2 ind på vej på C. Der er en nede. Der er nede. Jeg er nede igen. To Det nede. bedste, det holdt To ikke. nede se. Jeg var B. Og en på Riddle. Spawner også Riddle. Der er 2 på B. Åh, Jeg er nede. Jeg tager A. Midten af. Midten af. Ja, de kommer også herudfra. En nede ved containeren ved lastbilen. De ved, vi kommer nu her på A. Øj, ja, det må du nok sige. spawner på pusling. Ja, står en herinde et eller andet sted. Står en ved elevatoren. De står inde ved elevatoren. Der er stadigvæk en til den. Jeg fik den ene af dem. Jeg fik en. Nate derinde. Han racer. Jeg tror ikke. Er vi flere? Jeg er der, men jeg har ikke... nej. Holder liv så. Ja, kom igen. Og en på Iron. Right, der er en derude. Der er A midt. For fanden da. Over bag dækningen over på B. Spawner Iron. Jeg holder bare C så lang tid jeg kan. Ja, det er Ja, nogen. jeg trækker tilbage. Eller hvad? Nej, vi er, Ja, jeg er bag. alene her, så der er ikke noget. Det var mod A. Kom bagaf. Øj, ja, de sprang ind på hinanden. Der er 2 på A nu. Great med en, jeg fik 2. Jeg tror, der er den sidste. Går ind på E6. Ja, der kommer en her. Han er nede. 14. Super. Så skal vi bare holde det her nu. Der er en bag den blå her. Ja, der er en ved A. Der er 2. Han er på vej ind på C. Iron. En nede. Ja, Ah, fra A jeg er mod nede B. fra A. Pas på. Den er bag ilden derude. Han er nede. Jeg fik ham. Jeg traded med ham. Der er en Okay, bag. nice. Han er nede. Ah, Kommer af den blå her. De er på vej ind på C. en nede C.
Der er en lige under os. 2 under os. En nede. Fik også en. De er væk. Yes. Nej, Nej, der er en. Trækker mere. Fint. Ah, Godt spillet, gutter. Godt spillet. nice.